Hej og velkommen tilbage på kanalen og til, hvad jeg vil selv sige, i hvert fald den sidste video af den her omgang med Enduro Hardbodyen på en TRX chassis. Og som jeg skrev i min sidste film, hvor jeg egentlig lige viste, at den faktisk kører rigtig fint, jamen så vil jeg egentlig den her video lige gennemgå, jamen hvad er det egentlig, jeg er nået frem til, og hvordan, i hvert fald i forhold til, hvordan jeg synes, jeg har fået den her til at køre. Og som det med jer, der har set par 3, hvor jeg egentlig kører ude ved Skjelhøje med den, så kører den faktisk, synes jeg i hvert fald overraskende godt, bedre end jeg lige havde forventet. Jeg er jo ikke sådan 100% færdig med den jo, fordi jeg mangler stadigvæk en kører, og måske en passager eller to også i den. Men sådan i forhold til at få den til at køre, jamen så er den en der, hvor den er. Og som I kan se, så har jeg faktisk ikke gjort den ren endnu. Og det er jo sådan lidt med vilje, så I kan se, at den er ude at køre. Men jeg synes lige, at jeg lige tager toppen af nu her, og så gennemgår vi lige til at starte med, så vil jeg lige vise, hvordan jeg egentlig har sat den fast. Og foran der sidder den med magneter heroppe og hviler ned på bodymounten, men her bag til, der har jeg skruet den fast, og der har jeg gjort det. Jeg var så heldig at få sådan en kuffert her, hvor den egentlig bare sidder skruet fast med sådan en skrue her nede i selve. Der kommer sådan en op der, og sådan egentlig bare skruet fast her med den. Det er egentlig det, der holder den nede. Og det er egentlig bare skruet, lavet et hul i ladet, og så har jeg sat den her fast med dobbeltklippet tape, og så skruer den egentlig fast der. Det synes jeg egentlig er ret genialt. Så det er sådan, den lige sidder fast. Og når den så ikke sidder skruet fast, så er det egentlig bare at tage den op, og så sidder den med magneter her foran på. Og lige nu der er der stadigvæk et mock-up i forhold til, hvor langt nede skal de være her. Så lige nu der tror jeg, at den har den rigtige højde her. Og som I kan se, her, der er lavet hul, hvor der skal have plads til motoren. Det er sådan set det eneste, jeg har gjort ved den her lige nu. Så når vi kommer lidt længere hen, så skal jeg selvfølgelig have sat noget lys her i foran og noget bag til. Men det bliver i en anden video. Så kan jeg lige nævne, at der hvor støddæmmerne, de kan lige nøjagtigt gå op her. Ind imellem her, så lige pas lige, så lige sætte sådan noget velcro her, blødt velcro på. Lige for, at den ikke ridser for meget, men den egentlig glider fint ned. Så her sidder støddæmmerne faktisk på hver sin side, så bodyen ikke kan rykke sig til højre og venstre. Ja, så det var bodyen. Så skal vi lige ind og kigge på selve chassiset her. Og hvis vi starter op foran til, så har jeg valgt at sætte batteriet herop. Og det er egentlig fordi, at det var det eneste sted, jeg egentlig synes, jeg kunne finde ordentlig plads til den nogenlunde størrelse batteri. Egentlig normalt så har jeg faktisk en winch til at sidde her. Men på grund af den måde, bodyen er på, og hvor den går ned her, jamen, så får jeg ikke plads til en winch herop. Det kommer vi til hernede lidt bagefter. Så det blev egentlig et batteri her foran, og det synes jeg egentlig også passer meget godt i forhold til, at jeg skal lave en vægtfordeling, der egentlig passer. Jamen, så kommer batteriet til at sidde heroppe foran. Så det synes jeg egentlig er fornuftigt. Så jeg tager lige batteriet af her. Det sidder bare fast med almindelig velcro på det her. Og det, jeg egentlig har gjort, det er egentlig, at jeg har taget et stykke styren og lige passet til at lave den rigtige vinkel. Og så sidder den faktisk rigtig fint her. Styrendelen, og egentlig før har jeg snydt lidt, jeg har bare puttet op og klippet en tape ind, så sidder den faktisk ganske fint fast her. Og som I kan se, så går vindstilen ud her. Hvis så går en tak mere bagud, så kan man ikke rigtig se det her, men det her det er en 32 kilos Sabox-save. Den kører 7,5 volt. Det valgte jeg egentlig mest ud fra, fordi den kan køre 7,5 volt, så passer det en rigtig fint i forhold til en BEC i de ting, jeg kører med. Så det er egentlig valgt ud fra, den snakker lidt, og lidt i sovsjak, så kalder det en københavner, så jeg jo, den har lidt svært ved at tige stille. Og jeg undskylder selvfølgelig dem, der kommer over fra københavner, der ser det her, det er lidt jyde humor. Men det er en fornuftig serve, den tager 32 kilo, så den er egentlig stærk nok til at køre det her. Og den er relativt hurtigt, så man begynder ikke at kede sig. Så går vi en tak længere tilbage. Her sidder magneterne. Jeg har egentlig bare lavet to små huller i mounten her, til en almindelig Traxxas mount, og skruet dem fast i, og så har jeg lige fjernet toppen her. Så de her to, de hviler op på selve bodyen, og så sidder der magneterne inde, der holder den fast. Jeg synes egentlig, det fungerer fint.
Det her, det er sådan en bongo, hvor der egentlig sad skærm i før. Så dem har jeg selvfølgelig taget af. Der var godt nok nogle rock lights i og noget. Og så satte et par Samox støddæmmertårn i. Nogle havde til at ligge. De er super, super fine. De er rigtig tykke og sidder rigtig godt i. Så jeg synes, det var et godt valg. Jeg har selvfølgelig bibeholdt min TRX 4 støddæmper. Synes, det er noget af det bedste, der er på markedet lige nu. Så dem har jeg ikke gjort noget ved. Og så man lige kan have en her. Jamen, så er selvfølgelig forskellige brass, og jeg har også brass herinde ved julenavnene. Og jeg har noget en anden cover her foran til. Hvis vi går herind og kigger, så kan man lige se her, at jeg har en Fusion i. Jeg har faktisk puttet en Fusion Pro i. Og jeg tror nok, den vigtigste grund til, at jeg egentlig valgte Fusion, den her, jamen det er egentlig fordi, at jeg er lidt forhindret i at putte nogle helt vildt store batterier. Nu er det 1300 milliamperes 3S batteri, og det film I så, jeg lavede her sidst, hvor vi har kørt i hvert fald, hvor kørte vi halvanden time, to timer derude for at lave det film, der kørte jeg på det samme batteri, det gik død til allersidst. Og det er simpelthen derfor, jeg valgte det her Fusion system, og nu er Fusion Pro, det er simpelthen fordi, det er ekstremt energivenligt, altså det spiser ikke super meget batteri, plus jeg har ikke så meget plads at gøre med, så der er ikke rigtig plads til en ekstra ESC og sådan noget, det er hele tiden bygget sammen, og det kan lige nøjagtigt være her. Men on-off-knap herinde, jamen så var det egentlig i hvert fald i min optik det bedste valg til den her. Det eneste, man er lidt udfordret med, det er at køre 7,5 volt på den der. Det er selvfølgelig min servo herover til at styre gearne med. Den klarer egentlig kun 6 volt i den originale Traxxas servo, men jeg har egentlig taget chancen at køre 7,5 volt, og det er egentlig, fordi jeg hørte fra en af de andre, jeg kører med, som også har kørt en del Traxxas. Han har kørt 7,5 volt på dem her. Det, der er bare vigtigt, hvis man gør det, det er, at endpointsen lige skal være sat ret nøjagtigt, for ellers så brænder de af. Så det har været lidt ekstra omhyggeligt med at sikre mig, at endpointsene her, de er sat ordentligt. Ja, og jeg har kørt hele dagen i går, uden at brænde af, så det fungerede egentlig fint. Ja, så det var valget af Fusion. Så var min plan egentlig, at jeg satte min modtager her, for det var lige lidt plads herinde, og der kunne også lige nøjagtigt være, men da jeg så sat stikken i, jamen, så kunne den faktisk ikke være der. Så der kom ikke til at være nogen modtager til at sidde her, så jeg var nødt til at sætte den her bag til. Og det er egentlig en del af den gamle batteriholder, der var her. Det er egentlig skåret af, og så har jeg lige vinklet den lidt, og så kan den lige nøjagtigt være, der er noget det, der svarer til bagsædet på den her bil. Så lige nu der kører jeg 4 kanaler, og jeg bruger dem alle sammen. Det betyder også, at jeg ikke har noget lysstyring på den. Jeg overvejer lidt, om jeg skal have en 5 kanal i, så jeg kan køre noget lysstyring. Men jeg tror, det jeg gør, det er faktisk, at jeg sætter plus og minus på magneterne heroppe, så når jeg sætter bodyen på, jamen, så har jeg positionslys og lys bag til at tænde. Så jeg tror ikke, jeg kommer til at køre med lysmodul i den her i hvert fald. Det kommer nok med mit næste projekt, så det kommer, det tager jeg lige i slutningen af den her, for nu den her er faktisk været færdig, og det er egentlig gået relativt hurtigt at bygge den her, vil jeg sige. Det tager vi bagefter. Som I kan se her, så har jeg ikke styring af min differ på. Det var egentlig planen, det jeg tænker, at den skal være skala, den her, jamen, så skal jeg egentlig kunne styre differne. Og det der også er en Traxxas, jamen så tænker jeg egentlig, det er mulighed for det. Jeg er lidt i tvivl om jeg får plads til derhenne. Jeg kan se en anden, der har brugt lidt samme tilgang det her til det her, at han er nødt til at dreje de her server for at få plads til styringen af differne her i. Så det ved jeg faktisk ikke rigtig, om jeg får i. Det må vi se, det må tiden vise. Det kommer måske en senere video, om jeg gør det eller ej. Ja. Så det må vi tage på en senere tidspunkt. Lige nu der kører jeg bare med låste differ, og det fungerer faktisk ganske udmærket. Ja, så kommer vi til det bæreste her, som nok har været den største udfordring. I hvert fald i forhold til den her forresten, det var egentlig bare at få det til at passe. Som I ser i en anden video, så er jeg skåret det her til. Det er relativt nemt. Men at få det her bag til at passe, det var nok den største udfordring. For jeg vil rigtig gerne have spillet på. Og der var ikke plads her foran til spillet, det vil sige, at jeg satte det her bagpå. Og med
med bodyen, jeg tror, jeg viste den sidste video, så kan den lige nøjagtigt være her, faktisk. Så det er blevet sat ham bag til i spillet. Men det så gør, når man har spillet her bag til, det er, at man skal på en eller anden måde til at løbe herop til foran. Så man kan lige, jeg ved ikke, om man lige kan ane det her. Det her, det er en gammel antenneholder, til, da vi havde gamle biler, så har man rigtig lange antenner på. Så den fører ind i snoren her til. Og så kører den hernede langs railsen hele vejen herop. Og så kører den faktisk herned under. Og jeg ved ikke, om man lige kan se det herinde. Det kan man ikke rigtig. Jeg ved ikke, om man kan få den. Se, om jeg kan se det her. Men den kommer faktisk... den kommer ud lige her. Lige herinde. Der stopper den. Det vil sige, at min snor til spillet, det kører her i frit. Og det kan lige nøjagtigt have plads til det i forhold til min styrearm. Og så kommer det ud herop. Jeg ved ikke, om jeg kan få et bedre billede heromfra måske. Der er ikke meget plads. Nej, det kan man ikke. Men den kommer ud her faktisk. Lige under serven. Der kommer det her ud. Og det løber hernede, og det kan også lige nøjagtigt være her. Så selve spillet, det blev placeret herom. Egentlig så havde jeg faktisk spolen til at sidde herover. Men da jeg kørte selve antennen her og farveren, så kolumberede det med spillet her, hvor serverarmen den sidder ud til den venstre side. Jamen så var jeg nødt til at have spiludgangen over i højre side. Så det gør jeg nødt til at flippe den og få den herover. Og det fungerer egentlig også ganske udmærket. Og jeg ved ikke, om jeg vidste det. Jeg mener, at vi sidste gang, at jeg har to holdere her bag til, som sidder på en TX4, hvor den ene her, den er faktisk skruet fast i railsene, men den anden, den er egentlig bare skubbet ind, og så sidder den på samme spillet for at holde den, og det sidder faktisk ganske udmærket. Det, som jeg så ikke fortalte sidste gang, men som jeg kan vise jer her, det er faktisk, at de her rails på Traxxas, de er faktisk for lange, for at kan passe sammen med den her body. Og jeg synes, jeg så en, som han lavede faktisk hul i sin body, og det synes jeg faktisk ikke var særlig pænt. Så det, jeg faktisk gjort, det er, at jeg har taget en rails til her. De koster ikke så meget som rails. Jeg tænkte, hvis det gik galt, så køber jeg og sætter nye rails, og så sætter dem på. Men jeg har faktisk skåret dem af, så de lige nøjagtigt passer. Og de her, de går lige på den anden side af selve bodyen. Så det synes jeg egentlig lykkes ganske udmærket. Og som man kan se her, så har jeg også en anden pumpkin head på her. Lidt brass her bag til. Men selve de bæreste, se om jeg kan få noget lys ned, selve det bæreste del af det, jamen det er stadigvæk det originale Traxxas bag til portalaksler. Og det er fordi, jeg vil gerne have en lille smule let her bag til. Ja, så det fungerer rigtig godt, og som I nok har set på videoen, jamen så er der faktisk en ganske fornuftig travel på de her, på den her chassis. Faktisk så er jeg der, hvor jeg tænker, jamen, jeg tror egentlig, hvis jeg putter nogle større dæk på powerwagon, så det lige før jeg faktisk har det, der så bare til en pismyr. Så performance-mæssigt, jamen, så er den faktisk der, hvor jeg egentlig gerne vil have den, synes jeg. Det kører rigtig fint, som det skal. Og med bodyen på, jamen, den er faktisk ikke mere toptung, som man kan se på filmen der, at den faktisk også performer ganske udmærket. Så det var egentlig en gennemgang af chassiset her. Så selvom jeg siger, at det her er den sidste, i hvert fald med den her, jamen så er det fint, at den kører ganske udmærket, men de to ting, som jeg gerne vil have lavet på den, det er lys, som kommer til at køre gennem magneterne. Jeg vil gerne lige have et par mænd i bodyen. Så er det egentlig ved at være det, tænker jeg, i forhold til at få den her ud at køre. Ja. Så det er faktisk ganske fornuftigt. Det her, det er 106 mm dæk, og som jeg også skrev, det er et sæt ripshaw, der sidder på for axle. Det er ikke noget specielt dæk, men som jeg husker det, for da jeg startede med at køre, så synes jeg, det var faktisk ganske udmærket dæk, og så satte jeg egentlig bare på her, for jeg havde dem til at ligge, for at prøve det. Og de sidder på et par plastik beadlock fælge. Jamen, så overraskede de faktisk meget, meget positivt at ud og køre nu her, vil jeg sige. Så de blev siddende på. Jeg tror, jeg prøver at finde et par andre 106 mm klasse 1 dæk og sætter på også på et tidspunkt. Men sådan som udgangspunkt, så kører den faktisk, synes jeg selv,
ganske fornuftig, eller god nok til nu, at jeg egentlig ikke tænker, at jeg behøver at gøre så meget med ved den. Fra nu af, så er det bare ren og skær sådan, fordi det vil jeg gerne prøve. Selve stansen af den, synes jeg faktisk også er ganske udmærket. Jeg overvejer lidt her bag til. Lige nu, der står den egentlig fint. Men det er, om jeg skal forlænge længsten lidt her bag til, så lige får den 4-5 mm længere bagud. Ja, det vil tiden vise, om jeg kommer til at gøre det. Det kører egentlig ganske udmærket, som det kører. Så det kan også godt være, at den bliver sådan. Det kommer selvfølgelig også lande på, hvad for nogle dæk og hjul, jeg kommer på. Ja, jamen det var egentlig en update af det. Det jeg vil sige er starten på min skalabil. Så den kom til at se, ja, til at se sådan her ud. Så som afslutning og optakt til det næste projekt, jamen så havde jeg faktisk tænkt, at jeg ville måske have haft en outrunner i den her, fordi så gav det lidt plads, og så kunne jeg have ESC'en til at sidde lige her på bagsiden af min servo. Men det der faktisk skete, det er, at jeg ved ikke, om jeg kan huske, nogen andre følger med i min kanal, det er, at jeg har en ESC fra Fyrtek med en motor til, og det der faktisk skete, det var faktisk, den brændte af. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, den blev bare sat til, og lige pludselig så kom der bare sort røg op af den, og Bluetooth-delen, den var bare helt mørk. Så jeg kontaktede en i Elefond, hvor jeg købte den, og sagde, at det er godt, at træls, den er gået til, og jeg var faktisk lige ved at lave noget i forhold til det her. Så det var jeg egentlig rigtig ked af. Men desværre, så er den her ESC faktisk i restorder, og det er den også helt oppe i Fyrtek, for jeg skrev ind til Fyrtek og hører, kan ikke hjælpe mig, jeg står faktisk og mangler den her ESC, men det kunne de faktisk ikke. Så det er ikke noget at gøre ved. Så har jeg bestilt en Rhino ESC, det ved ikke, nogen har set andre steder på YouTube, som egentlig også har gode erfaringer med at køre de her Outrunner Silent, så den er på vej. Men det Elefond så hjælp mig med, det var faktisk, at udover at jeg selvfølgelig får godt gjort ESC'en, jamen, så har de faktisk hjulpet mig med mit næste projekt, jeg skal i gang med. Så det glæder mig til, og som jeg kan afsløre her, i hvert fald inden vi, eller uden at afsløre for meget, det er, at det bliver en Red Cat Gen 8 version 2, og det bliver en trail truck. Så det er jeg rigtig glad for, for jeg er faktisk en vandrer her i midt, der kører Red Cat Gen 8 og har gode erfaringer med den, så den glæder mig faktisk lidt til at komme til at lave nogle spændende ting med os. Så det bliver næste projekt. Men for den her gang, så vil jeg egentlig bare sige tak. Ja, tak fordi I stadigvæk følger med i kanalen og ser, hvad jeg laver. I er altid velkommen til at byde ind med også jeres egen råd og erfaring omkring, hvordan I kører med de her ting, og hvad I synes, det kunne være spændende at se. Men ja, det er min Enduro Hardbody på en TRX 4 Traxxas chassis på Axial Ripshaw og en hel masse spændende elektronik. Ja. Men jeg glæder mig til at komme i gang med det næste projekt, og der kommer nok lige et par videoer her, hvor jeg lige laver lyset på den, og får sat en par mand i, men det er relativt kort og nemt at lave det, men der kommer nok en video med det også, men så lad os sige tak for den her gang, og jeg glæder mig til at se, at ude nu sker der alt muligt spændende, der kommer makkerkørsel, der kommer noget sending, der kommer noget koldund, som jeg har set, jeg har lige noget i støbeskeen omkring Crawler Nation Shootout, som nok blev sidst på året, hvor jeg laver et lille event, man kan komme og køre med, i hvert fald ude i Skelhøje, hvor jeg kører og laver rigtig mange videoer, så hvis man rigtig gerne ser det, og være en del af en lille konkurrence derude, så kommer der noget Crawler Nation Shootout om ekstra.